Hej, jeg er Rebecca fra Skubox. Jeg fortæller dig om denne støvle fra Rieger. Her har vi fat i en model i et meget lækkert gråt materiale. Meget blødt at have på. Der er nogle gode detaljer på den her støvle. Man kan se, at der er en masse rynk hernede foran, hvilket gør, at der sker en masse på støvlen, så vil den ikke se så stor ud, hvis man bruger en stor størrelse. Der er lidt pynteknapper på siden, og så er der ellers lyse stikninger rundt omkring. Meget fin. Indvendig er den fyldt med uldfor, så rigtig dejligt, man hverken sveder eller fryser i den. Sålerne er af gummi, står godt fast, bløde og fleksible og stødeabsorberende, da der er rigere. Der er lavet en indvendig kile, det vil sige, at man bliver lige løftet lidt indvendigt. Man kan ikke se, der er hæl på den her, men du bliver alligevel lige løftet fra jorden, så den ikke er helt flad. Har du lyst til at vide mere om støvlen, så spørg mig eller kig forbi.